Hej derude, det er Nikolaj fra Social Booster. I den her video, der vil jeg gerne demonstrere, hvordan man køber følgere og likes på Social Booster. Så det vi gør, det er, at vi vælger det produkt, som vi godt kunne tænke os at købe. På produktet, der kan man læse lidt om, hvordan man bestiller, hvorfor man skal købe på Social Booster, og lidt om de forskellige typer, vi tilbyder af produktet. Efter jeg har læst det her, så finder jeg ud af, at den type, jeg gerne vil have, det er følgere af høj kvalitet, og jeg kunne godt tænke mig 50 af dem. Så jeg skriver mit brugernavn i feltet og trykker tilføj til kurv. Jeg bliver nu ført videre til kurven, og her kan jeg se de oplysninger, som jeg har indtastet, men jeg kunne egentlig også godt tænke mig nogle likes. Så jeg klikker på likes, læser lidt om produkterne, og vælger, at jeg gerne vil have likes af høj kvalitet, og den vil jeg gerne have 50 af. Jeg går ind på Instagram og vælger det post, jeg godt kunne tænke mig. Vi kan bare tage det her post, markere URL'en, trykker kopier, og det indsætter jeg så i feltet her, og trykker tilføj til kurv. Nu er jeg klar til at gå videre til betaling, så jeg trykker fortsæt til kassen. I fornavn, der skriver jeg mit fornavn, og i e-mail, der skriver jeg mit e-mail. Og det er altså vigtigt at skrive den rigtige e-mail, så vi kan sende ordrebekræftelsen til det rigtige sted. Udover det, så bekræfter jeg også, at jeg har gjort min profil offentlig, og at jeg har indtastet korrekt brugernavn og link. Jeg ved, at jeg har indtastet korrekt brugernavn, og linket ser egentlig også rigtigt ud. Så jeg tjekker selvfølgelig lige, at jeg har gjort min profil offentlig. Det gør jeg ved at gå ind på Instagram, klik op på ikonet heroppe, og så klikker jeg på indstillinger og privatindstillinger. Herefter så går jeg ned til privatindstillinger for konto, og jeg kan se, at privat konto ikke er slået til, og dermed så er min profil altså offentlig. Så jeg går tilbage til Social Booster og klikker fortsæt til betalingen. Her kan jeg vælge at betale med kreditkort eller MobilePay. I det her tilfælde, der vil jeg bare betale med MobilePay, så jeg har min telefon ved siden af mig. Jeg klikker på køb nu. Herefter så skriver jeg mit telefonnummer. Det får jeg ikke lov til at se, så her springer jeg lige over, og så kommer jeg tilbage, når jeg har indtastet det. Yes, så er vi tilbage. Jeg fik indtastet mit telefonnummer i MobilePay i formularen, fortsat til betaling på min telefon, og nu kan vi altså se, at jeg har købt de produkter, som vi ser herovre, og jeg har betalt med MobilePay. Hvis man finder ud af, at man har indtastet forkert brugernavn, forkert link, eller har glemt at gøre sin profil offentlig, jamen så skriv til os ned i live-chatten hernede. Skriv egentlig bare en besked, taster sin e-mail, og så sidder vi herefter klar til at svare på alle de spørgsmål, I måtte have. I er også velkommen til at skrive til vores mail, hej@socialbooster.dk, og så svarer vi også deroppe. Men ellers så er det sådan, at vores automatiske system, det nu går i gang med at forberede dine ordre, og så leverer vi den til dig inden for de her 15 minutter. Så tak fordi I så med. Skulle der være nogle spørgsmål, så tog ikke med at skrive til os ned i formularen eller på mail, og så svarer vi dig med det samme. Tak fordi I så med. Hej hej.